I det følgende vil jeg vise, hvordan det ser ud, når man har synkroniseret adressebogen i sin telefon med sine kontakter i Firebro. Når kunden så ringer til dig, så vil det se sådan her ud på telefonen. Her kan man se turnummeret, beboernavnet, og man kan se, at det faktisk er en betaler, der ringer. Så man ved, at det ikke er personen, der er på adressen. Og når man nu ikke kan tage telefonen, så kan man se inde i historikken, hvem der har ringet. Man kan se detaljerne om, hvem der ringede. At det betalernummeret står med rødt, det var det nummer, der blev ringet fra. Så kan man gå ned og se, at adressen det er den her Strandvejen 10. Okay. Hvor ligger den henne? Så lad navigationen føre os hen til adressen,